Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forsings YouTube-kanal. Det er mig, som er der, Forsing, og det her det er min lille blog, som jeg bruger til at forklare omkring min kanal, og jamen, hvad der ellers sker lige for tiden. Jeg har valgt at presse mig selv her i løbet af den her uge, og det vil jeg gøre ved at prøve at se, om jeg ikke kan smide to videoer op om dagen. En om morgenen og en om aftenen. De næste videoer, jeg smider op om morgenen, så fordi, at jeg, hvis der er sådan, jeg ikke lige svarer med det samme, så er det altså fordi, at jeg ligger også og sover. Det skal jeg også. Det bliver fedt. Og hvad er så, der vil blive smidt op i den her uge? Jamen, det er blandt andet noget Pirates, det er noget Minecraft Let's Play og noget Minecraft Let's Build. Og så skal jeg også have afsluttet min FIFA-serie. Og når jeg så siger afsluttet FIFA-serien, så er det alligevel ikke helt rigtigt, fordi jeg er faktisk allerede begyndt på en ny også. Så det kan I i hvert fald se frem til. Jamen, hvorfor gør jeg det her? Det er fordi, at... Men det ved jeg faktisk ikke. det er for at se, om jeg kan vokse endnu mere på min YouTube-kanal, end jeg allerede er vokset. Det lyder forkert. Men altså, sådan er det. Jeg har noget kaffe, ikke? Ej, skål. Skål, du gamle. Så det bliver rigtig godt. Og jeg kan se, at jeg er ved at nærme mig de 1800 subscribers. Tjekker lige. Bum, bum. Bum, budum. Og så skal vi lige sætte pause på her. Sådan der. Vi er på 1773, som det ser ud lige nu. Så det er jo... Velkommen til alle jer nye. Det er super, I gider at se med. Og ellers så... Jeg er lidt i tvivl om, hvad I gerne vil se. Jeg har lidt på fornemmelsen, at de fleste af jer gerne vil se noget Minecraft. Så jeg er lidt i tvivl om, jeg skal gå lidt all in på noget Minecraft. Eller ikke all in. Gå lidt mere ind på all, på Minecraft. Fordi at... Ja... Yeah. Jeg kan se, det er i hvert fald det, der bærer præg af kanalen mest lige nu. Så det er bare i orden. Og jamen, hvad er der ellers at sige? Jo, jeg har oprettet en ny Facebook. Og det er... hvad det hedder, bare facebook.com/MrForsing. Der vil være link i beskrivelsen også. Og der kan I simpelthen... hvis der er sådan, I vil have det hvide som den første... eller et eller andet, så skal I være inde og synes godt om på Facebook, så kommer der sådan noget op på feed, hvor jeg så skriver, at nu har jeg lige smidt en video op, for eksempel. Og så kan I simpelthen se det med det samme. Så det bliver der. Det er rigtig godt, og jeg har allerede fået noget fanart, eller noget art, som jeg subs har lavet. Jeg synes, det er forkert at kalde det fanart, jeg ved ikke hvorfor. Men sådan er det. Så det skulle I tage og tjekke ud. Det ser rigtig fedt ud. Og hvis det er sådan, I selv har en lille kunstner i maven, så er I mere end velkommen til at smide det op på min væg. Og så vil jeg selvfølgelig kreditere det med, til jer. I må godt lige skrive, hvad I gerne vil hedde, hvis der skal krediteres med det. Fordi jeg går ind, og så henter jeg dem her, hvad det hedder, billeder. Og så smider jeg dem op i et album på min Facebook. Og så under beskrivelsen, der står der så, hvem der har lavet det. Og når jeg så har fået nok af det, eller meget af det, vil jeg sige, så kan jeg måske godt finde på at smide det sammen i en video med noget musik, og så kører den ellers bare igennem. Sådan der står, hvem der har lavet det, og bla bla bla. Så det håber jeg på, I vil være med til. Det kunne da være mega fedt. Og hvad er der ellers? Jeg har ikke sådan rigtig plan om at lave noget nyt, lige sådan foreløbig. Jeg har stadigvæk noget WoW Starter Edition Let's Play kørende med Jakob 5566, men vi har sgu nok snakket lidt forbi hinanden de seneste par gange, hvor vi skulle optage, så vi har ikke lige fået optaget det nye endnu, men det må vi håbe på, at vi snart får tid til, fordi at jeg har fået flere henvendelser om, hvornår der kommer noget mere, det skal i hvert fald nok blive godt. Det er også det, så er det også en god ting for jer faktisk, at synes godt om min Facebook, fordi så vil I også se den med det samme. Bum. Nok reklame om Facebook. Der er det faktisk lidt mere Facebook. Den jeg har sammen med Potter, den vil altid blive ved med at være der. I hvert fald lige pt. Fordi
at det er ikke sådan, altså hvorfor jeg laver min egen Facebook, det er ikke fordi mig og Potter, vi er tosset på hinanden. Vi er faktisk tosset med hinanden. Det har vi været siden 2008, tror jeg. Vi har spillet rigtig mange computerspil sammen, og det er jeg sikker på, at vi bliver ved med. Og Potfor, det er jo sådan set vores barn til vores samarbejde, som vi kører rundt omkring. Blandt andet så har vi lidt i planerne om at lave sådan en lille, hvad kan man kalde det, en podcast, hvor vi sidder og snakker gaming, fordi at det er noget, vi begge to brænder rigtig, rigtig, rigtig meget for. Så altså, vi kan i hvert fald kun anbefale, at I bliver ved med at synes godt om, og hver gang der er noget, vi begge to er med i, så vil vi bruge den til at hedde og post fra. Og så nok også vores egen. Ja, det er jo det. Men i hvert fald, min Facebook og Potfor-Facebooken og PotterXD's Facebook, den vil være, eller de links vil være at finde i den her beskrivelse. Så det, hvad er der ellers at snakke om? Jo, jeg går faktisk og overvejer at investere i FIFA 12. Og så må vi se, om det bliver til noget her i den nye måned, vi snart går ind i. Det tror jeg da gerne, I vil se. Eller hvad? Altså, hvis nu jeg køber FIFA 12, så bliver den selvfølgelig udskiftet med FIFA 11, selvfølgelig. Men nu må jeg prøve at se. Jeg har ikke selv set noget gameplay af det, fordi jeg vil gerne selv gøre det. Det er bum. Så det kunne faktisk være fedt at købe spillet, og så simpelthen lave en sådan anmeldelse af det. Sådan, så I ser min første håndsindtryk af FIFA 12 for eksempel. Det ville da faktisk være mega fedt. Ja, det er bare sådan en idé, man får. Jeg får en masse idéer, sådan totalt random. Normalt, når jeg sidder på lokum, så vælter det med idéer. Det er faktisk min YouTube-kanal, den er faktisk bygget op på, at jeg sad på toilettet. Men den historie kan I få en anden god gang. Nu vil jeg gå ind og sove, fordi jeg skal på arbejde i aften, og jeg skal nå at uploade noget film, og jeg ved ikke hvad. Så skal vi ikke bare sige, indtil næste gang, folkens. Hej.